Det er blevet tredje søndag i advent, og tid til at lære de sidste trin i vores hemmelige legedans. For næste søndag er det, at vi samler hele dansen og danser den til originalmelodien. I afsnit 1 og 2, der lærer du de første 75% af dansen, og i dag skal du lære de sidste 25, så det er bare 16 trin, at vi skal lære. Jeg vender ryggen til, og så kan du bare spejle og gøre det samme, hvad jeg gør. Vi har vægten på venstre, så skal vi mod højre med et step, lock, step. Vi siger step, lock, step, skof. Nu gør vi det samme mod venstre. Vi siger step, lock, step, skof. En gang til. Vi skal først mod højre. Vi siger step, lock, step, skof, step, lock, step, skof. Hvis du foretrækker at gøre det til tælling, så kommer den lige præcis her. Vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi går videre til sektion 2. Vi står på venstre ben, og så går vi frem på højre, og venstre tå skal bagved. Så går vi tilbage på venstre, og højre hæl skal frem. Det prøver vi igen. Vi siger gå, tå, gå, hæl. En gang til. Gå, tå, gå, hæl. Derefter kommer der et triple turn. Vi skal over højre skulder. Vi starter på højre fod. Vi siger triple turn. Og på det sidste løfter vi venstre knæ. Det prøver vi en gang til. Først gå og tå. Vi siger gå, tå, gå, hæl. Dreje rundt, hitch. Vi prøver det den her gang med tælling. Vi har vægten på venstre, er klar til at gå frem til højre. På højre fod vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En sidste gang. Frem på højre vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er de trin, vi skal lære i dag. Lad os prøve at sætte det sammen. Så først så skal vi diagonalt mod højre. Det gør vi nu. Vi siger step, lock, step, skof, step. Så er det gå og tå, gå, hæl, dreje, rundt, dy. Jeg håber, at det går godt derhjemme. Lad os prøve det en gang til. Vi skal mod højre. Vi siger step, lock, step, skof, step, lock, step, skof, gå, tå, gå, hæl, dreje, rundt, dy. Nu skal vi prøve at sætte noget musik til. Men. Jeg synes, vi skal bruge lejligheden til at øve overgangen fra slutningen her og starten af dansen. Så hvis du har set afsnit 1, så har du en fordel nu. Fordi at når vi slutter her på 8'eren med at løfte venstre knæ, så er vi nemlig klar til starten, hvor man siger step, lock, step, hitch, højre fod ned, venstre fod til, og så var det de her toe-fans og en coaster step touch. Så det er det, at vi skal prøve i dag, når vi sætter musikken på. De nye 16 trin, vi har lært, og starten, som vi lærte i allerførste udsendelse. Lad os lige tage starten stille og roligt. Frem på venstre fod med step, lock, step, step, lock, step, hitch. Nu sætter vi højre fod ned, så er der et hold, og så sætter vi venstre fod til. Det prøver vi med tælling. Frem på venstre, vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu er det, at højre fod skal lave toe-fans. Ud, ind, og så kommer der en coaster step. Og der er det vigtigt, at I starter tilbage på venstre, så vi siger coaster step touch. Okay. Lad os prøve at gøre det en gang til i sammenhæng denne gang. Frem på venstre, vi siger step, lock, step, hitch, gå sammen. Toe fans der og coaster step touch. En gang til. Den her gang på tælling, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Lad os prøve at sætte det sammen, som vi har haft i dag. Det vil sige de nye 16 trin,
Og de her 16 trin, der er starten på dansen. Så vi starter med en diagonal mod højre, så vi siger step, lock, step, skop, step, lock, step, skop, gå, to, gå, hen, dreje, rundt, hit, step, lock, step, hit, gå, hold, gå, og toe fans der, og coaster, step, touch. Og så kan I se, så passer det med, at højre fod er klar til at gå på diagonalen. En sidste gang fortælling, og så synes jeg, at vi skal sætte musik på. Mod højre, vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så kører den bare derudad. Næste gang så får du det til originalmusikken, men i dag er det jo juletid, det er 3. søndag advent, så jeg har fundet en gammel julesang frem. Den er i hvert fald så gammel, at den er fra min barndom. Lad os danse den til Nu er det jul med Nissebanden. 5, 6, 7 og... Så fik vi lært de sidste 16 trin af den her dans. Og vi fik til med øvet på overgangen fra slutningen til starten. Næste gang på søndag samler vi det hele, så vi kan hele dansen og udføre det til originalmelodien. Og det kan du godt glæde dig til. Hvis du har lyst og tid, kan du gense afsnit 1, 2 og måske det her afsnit, så er du helt klar på søndag, når det bliver en samletid. Tak fordi du så med. Vi ses på søndag.